first unicorn I ever see. 3 minutter til start. Så nu er det egentlig blevet vinter. Så lad os gå ud og have det sjovt ud i skoven. Der er 1,5 minut til start. 1,5 minut til start. Hold øje med hr. Brian Olsen. Jo, og mig selv, jeg hedder Steven Olesen og har cyklet siden jeg var en lille dreng. Først på mountainbike, siden cykelcross, landevej, tilbage på mountainbike og så senere gravel, da det blev populært og mainstream. Jeg har altid, også før Dirty Series, har jeg altid været glad for at arrangere cykelevents og har gjort det sådan lidt mere lokalt, og i de klubber, jeg har været medlem i, har jeg arrangeret sådan klubmesterskaber i cykelcross og andre tiltag, hvor jeg kunne sætte mit præg på det. I vinteren 21-22, da covid-19-restriktionerne de var sluppet, der afholdt vi vores første gravelløb, og jeg tror, vi havde 250 deltagere, som troppede op og havde forventninger til et velorganiseret gravelløb, og det tror jeg også, de opfattede det som, men sådan behind the scenes, så var alt kaos til den første afdeling. Jeg hedder Ulrik Scheiblein og startede CCC tilbage i 2021 med ønsket eller drømmen om at starte en destination for produkter, der ikke var tilgængelige eller at finde i København. Og her 3 år efter er vi jo blevet, synes jeg håber, for at se os som en destination door for noget unikt og noget, du ellers ikke vil finde i København. Velkommen til Gribskov. Det er her, vi altid parkerer slæden, når vi skal ud og banke skilte i. Og det skal vi nu. Vi skal bare lige have pakket bilen ud og have fyldt traileren. Planen er i dag at sætte infoskilte op, men jeg tænker faktisk også, at vi sætter en del pile op, selvom vi er i god tid. Men det er med risiko for, at der er nogle skilte, vi skal ud og lede efter i skoven. Fordi at der er nogle gange, hvor vi har sat skilte op lidt tidligt, at folk de bare har hævet dem op og kyldt dem af helvede til. Men det håber jeg ikke sker den her gang. Jamen, der er mange gode historier efterhånden. Jeg husker også et år, hvor var det sidste år, eller sådan noget, hvor du var ude og grave en kæmpe bunk sand. Ja, det er rigtigt. Der var ude i Vestskoven, tror det var dagen inden, kom jeg ud og skulle ligesom gøre det sidste klar, og så var der nogen, der havde smidt 10 tons grus af på målstregen, og vi var helt vilde med grus, men det var sådan lige lige overkant, så jeg var hjem og hente en skovl, og så bare fjerne det manuelt, håndkraft. Det var sådan lidt, jeg er nødt til at sætte en eller anden, du er nødt til at dokumentere det, ikke sandt, en telefon, og så stod jeg bare gravet i en time. Så stod jeg skovlet over, så, så var det endelig sådan, og nu er det ved at være der. Så russede det hele ned igen. Fuck, man. Videre.
som skabt til. Ja, fuldstændig. Den, der kører på den her på søndag, vinder. Så det var den sidste for i dag. Så ordner vi resten på fredag. Håber det hele er der. Det ser ud som om, at der vælter en lastbil lige der, hvor målstregen skal være. Og nu er de ved at tømme den, og så håber jeg, at de flytter den. Fordi at så skal vi til at lave ruten om. Man kan jo faktisk godt komme forbi. Altså, der er jo masser af plads. Så lige nu så hælder jeg faktisk til, at jeg håber, at den er der. Så har vi et sted at hænge banner og flag, hvis den er der. Det var onsdag. Men lad os skride. Det er det. Pakker jeg bilen ud, og så lader jeg nogle ting stå til på fredag, hvor jeg skal i skoven igen. Og jeg skal lige have tømt bilen, for i morgen skal jeg ud og hente på Maxi over ved Jægerspris. Og så skal jeg til Køge og hente bajer. Nu må se, om der er nogen, der gider at drikke nogle øl på søndag. Steven har jo ikke altid været medejer af den her butik. Prøv lige fortælle om første gang, du mødte ham, og hvordan hele det samarbejde er kommet op at stå. Ja, det må være skæbnen, vil jeg sige. For vi har ikke været det, vi er i dag, uden Steven har været ved min side. Men jeg har fulgt Steven i mange år, fordi han netop var en individualist inden for cyklingen. Han kom fra en anden tid. En tid, hvor at ens udgangspunkt med cyklingen har været fællesskab og klub og foreningslivet i det jyske. Og han kommer så til København og begynder at lave nogle raballer og lave fede crossløb og lave fede Strava-challenges henover de år, hvor der var nedlukning og så videre. Og så lige pludselig så står der en fyr en dag med en flaske gammeldansk og et postkort, ret typisk Steven, og introducerer ham selv til åbningen af Copenhagen Cycling Club i september 2021. Og ikke så lang tid efter begynder vi at lave events sammen, fordi jeg kan se, at han er fandme sjov at arbejde sammen med. Og der finder vi hurtigt ud af, at vi er så forskellige, men omvendt supplerer vi hinanden så godt i den mission, vi har, som er ret fælles omkring det her med kom ud og have det sjovt, kom som du er, og bare cykle. Så det er det. Så det ligger så dybt i mig, og det er stensikkert, at vi forsøger at ramme bredt. Og det er ikke af kommercielle årsager. Det er fordi, at der er helt sikkert en indre motivation i mig til at aktivere så mange som muligt. Skabe fællesskabet, få glæden ved fysisk aktivitet og motion.
Så jeg synes, vi lykkes ret godt med at få alt fra konkurrencerytteren, nogle af de hurtigste rytter i landet, til at vi har deltagere, der har lejet en gravelcykel for at være med på dagen. Og så har vi alt derimellem. Og det synes jeg er noget af det mest unikke, at vi lykkes med at samle så mange. Og det er også en af de ting, vi ligesom skal holde fast i og skal videreudvikle på. Godt, du kunne komme. Spiller allerede? Ja, vi er der sådan ved at være der, kan man sige. Så, men vi er også i gang det meste af dagen i går, på hele tiden. Det er godt. Især Steven har været længe ude i skår. Ja, det var godt, der var tørvejr så. Ja, det var nemlig lige, der var helt perfekt på tørvejr. Der er Bangborg Bingo hos MTB Tours. Ja. Hvis du selv skulle forklare din rolle i Dirty Series, hvad er det så? Altså, men det er jo noget med at sørge for, at det ikke stikker fuldstændig af. Okay. Så Steven tager den op, og du holder den? Ja, jeg holder den reduceret, og så har jeg styr på alt det der er det kedelige. Okay. Alt det der med økonomi og alt det der. Yes. Ja. Fordi det er der sådan set også nogen, der skal have styr på regnskaber og tidstagning og du ved, alt det der. Så det er måske mig, der sådan har den tekniske type her. Og sørge for det store backdrop og praktik omkring rigtig mange ting faktisk. Så, men jeg er the secret one for rigtig mange, selvom jeg har en ret stor rolle faktisk. Altså der er rigtig meget organisering. Jeg holder jo aftenmøder næsten hver eneste aften i ugen op til sammen med Christian, fordi vi går igennem de her lister og to-do's og ting, vi skal huske. Sådan er vi tilbage, mand. Så når løbet kører, der er ligesom om, der er sådan, der falder sådan vægt fra skuldrene, og der kan man ligesom trække vejret i 1,5 time, fordi i den 1,5 time, der har jeg ikke noget at gøre. Der har ikke noget at lave, udover bare at være til stede i cykelløbet. Det var pisse fedt! Hvordan var det? Jeg var fucking død af. Fy for noget. Den første omgang var bare mayhem. Vi fangede jeg ikke lige helt op på hjulet der. Was good. Var det fucking... Sådan en blanding af
stress og rod og alt muligt, men så er det godt lige at komme ud og clear hovedet lidt. Vi er tilbage til Thailand og Expoen. Jeg vil sige, at den halvanden time, det er nok den halvanden time på dagen, som jeg synes er allerfedest. Fordi der kan jeg bare få lov til at fyre den af og råbe og hæppe. Jeg kan simpelthen ikke lade være med at engagere mig og råbe og hæppe på den her måde. Og det er sådan har det alle dage været. Og det var sådan vi gjorde det i Kolding, hvor jeg kommer fra. Der var ligesom den måde, man var til cykelløb på. Det var ved at hæppe og råbe og skrige og forsøge at skabe en fest. Og så der var nogle kerner der, og så popper op over mig. You'll always be one of the beautiful faces you gotta see, 'cause then you'll believe that you'll always be Det betyder alverden, for der er ingen tvivl om, at det mest besværlige ved at afholde de her cykelløb, det er at finde hjælpere. Og vores hjælpere, de består af, og har fra dag 1 bestået af familie, min kone, min søster, min far, Christians familie, hjælpere og ellers venner og bekendte. Og så har vi fat i cykelklubber. Jeg er medlem i Holte Mountainbike Klub, Nørrebro Cykelklub, er gode til at hjælpe. Og så tror jeg også, at man som cykelarrangør, eller i hvert fald det vi laver, der skal man huske at sige tak til det danske spejderkorps. Men det er du ikke den første, der har sagt. Der er en anden. Seriøst? Ja, det var meningen, han ikke ville komme i dag. Så er der nogen, der har sagt, hvem er ham, den ældre mand, der altid hæpper som mig? Det er min far, og sådan, jamen så kommer jeg alligevel. Jeg kunne ikke. Okay. Men, jamen det må du sige, for jeg synes det var mega sjovt. Det bliver han glad for. Det var sådan en belgisk stemning, synes jeg. Ja, det var det. Det er ikke et typisk dans. Nej. Det er godt. Det er gået rigtig godt. Rekord i deltagerantal, og alt virker til, at det gik godt ude på ruten. Jeg var en lille smule nervøs for, om der faktisk var for mange. Ja. Der er jo mange af sådan nogle tekniske sektioner derude, single tracks. Men det har talt med en del folk, og det virker som om, det gik okay alligevel. Og hvis ikke, jamen, så må vi jo tage det til efterretning. Men alt i alt har det været mega fedt.